Fredag aften, så skal vi i gang med anden runde i anden division og møder på hjemmebane Aarhus Fremad. Og Christian, Aarhus Fremad, et hold, vi spiller 1-1 med i Aarhus på Rigsvangen. Hvad tænker du i forhold til at skal op mod dem igen? Jamen, Aarhus Fremad har været rigtig, rigtig stabil i det sidste. Så vil jeg lige huske, så er det 5 ubesejrede kampe. 4-1 senest hjemme mod HIK, hvor de er bag 1-0. Scorer 3 hurtige mål efter pause. Et rigtig, rigtig stærkt spillende hold. Et hold, der er meget tro mod deres spillestil. Som har en masse fart, som har en masse individuel teknisk kvalitet. Og nu har kommet i gang med at lave mål også. Så det bliver en spændende kamp. Vi synes selv, vi er inde i en god stime nu. 2 sejre ud af de sidste 3. Vi vil rigtig, rigtig gerne vise vores hjemmepublikum, at vi også kan vinde hjemme på Hancock, hvor vi har det så utroligt dejligt og nyder at komme. Så det bliver en rigtig, rigtig fed kamp med lyset tændt fredag aften, så det glæder vi os voldsomt meget til. Og den første fredagskamp, kan man sige, det er måske det, der skal til for, at vi får sat gang i nogle hjemmebane sejre også. Men altså, Aarhus Fremad, det er jo et hold, jeg ser dem jo som, jeg ved ikke, Brabrand ligger højere, men som det største alternativ i Aarhus til AGF, de begynder at lave kontrakter og sådan nogle ting også. Hvem er det på hold, du lige sådan tænker, det er, der skal være noget ekstra opmærksomhed på ham eller på dem? Jamen, det er et rigtig godt kollektiv, hvor individualisterne får lov til at arbejde i holdets tjeneste. Jeg kender holdet. Jeg har selv trænet et par. Der er en del, der har været i AGF. Der er nogen, der har været i nogle andre setup. Lukas Fromm fra Vejle. Så det er et rigtig, rigtig fint hold med nogle spillere, der er blevet valgt fra et sted. Og så er kommet til Fremad og blomster der. Masser af ungdom, masser af gå på mod. Masser af power. Et rigtig spændende hold, synes jeg. Og Buk, vores tidligere spiller, som har en tur i Norge også, er også kommet til Fremad her for et par runder siden, og ham får vi nok også at se fra start, kunne jeg forestille mig. Ja, han spillede sidst med HIK og var indblandet i, jeg kan ikke huske, om det var det første eller det andet mål, eller måske endda det tredje. Men dejligt, det bliver dejligt at hilse på Buk igen. Vi har ikke set ham, siden han takkede af her jo. Så det bliver dejligt at se ham igen. Men forhåbentligvis er det også, der trækker det længste strå, og han er i dårlig humør på fredag. Det gjorde vi sidst igen over for Andreas, så det kan vi jo gentage. Men hvis vi kigger på vores hold, der har været lidt små skavanker, ved jeg. Nu snakkede vi med Marker før, og han har døjet lidt, og andre har også døjet lidt. Hvordan ser det ud? Sådan, nu ved jeg, der er jo lige lidt timer endnu at give af, men man ved nok lidt om, at der kan være lidt udfordring på nogen anden. Ja, altså nu har vi givet et par spillere til anden hold, der spiller i dag. Vi har 2, der ikke kunne træne. Vi har en, der ikke kunne træne på grund af, at han er ved at tage kørekort, og så har vi Gertsen. Men vi sluttede faktisk af med kun at være 12 markspillere derude i dag til træning, så det ser jo ikke sådan helt voldsomt lyst ud her små 50 timer, før vi skal spille. Men lad os nu se, fysen arbejder på højtryk, og drengene, der bliver selvfølgelig taget hensyn til nogen, der 2 dage før har lidt problemer. Men jeg er nu ret sikker på, at vi kommer til at stille en rigtig, rigtig stærk trup med 11 startende og 7 mand på bænken også på fredag aften. Og begge andre, så er der i hvert fald Sif og Fisker tilbage fra karantæne, så der er jo lidt at supplere op med der. Ja, der blev leveret rigtig fint fra alle mand nede i Middelfart og få 2 spillere af den kaliber tilbage. Fisker, vores anfører, har været en meget, meget pålidelig spiller for sin sæson, og Sif har måske været vores individuelt bedste spiller i de seneste 4-5 kampe set over 1. Så det er selvfølgelig 2 spillere, vi er glade for, at vi har som et alternativ til kampen på fredag. Christian, jeg kan høre, at vi skal nok få sat et hold, som forhåbentlig kan tage den der første hjemmesejr, som vi alle sammen gerne vil opleve, og vores tilskuere og sponsorer også. Så prøv at få med kampen på fredag, og lad os så sætte gang i den steam, som vi snakker om mange gange jo. Ja, og når det sker på fredag, så bliver vi nødt til at flytte alle vores kampe til aftenkampe med lyset tændt. Det er fantastisk, så jo, vi glæder os. Godt, tak for det her. Selv tak.